velkommen til en uplanlagt video, og noget jeg troede, jeg ikke skulle kaste mig ud i. Men det her det bliver altså en kort video, hvordan du eftermonterer LED's i lygter, der var tiltænkt halogenpære. Det kræver altså bilen, den ligesom understøtter, selve lygten, understøtter de her Ultinon Pro 6000, fordi det er det, jeg ligesom kører med den her video. Ikke? Hvis det ikke er understøttet, jamen, så er der altså andre muligheder med at eftermontere noget ekstra fjernlys, som jeg har herovre. Alt det her det er altså også Philips. De her de kommer også med en boost-funktion, så du har SE, den er lovlig på offentlig vej, og så har det altså noget offroad-funktion, der giver meget mere lys. Du kan også gå vejen med noget LED bare her, og den jeg står med her, jamen, den er altså godkendt med 2x ref. Det vil altså sige, at den er lovlig som enkelt montering. Men i hvert fald, vi kommer til at gennemgå det her skridt for skridt. Der er en 5-6 stykker, og så har du altså monteret de her. Igen, vel at mærke, bilen den ligesom er på den liste med supporterede biler, altså selve lygten. Du kan altså ikke smide stylinglygter på, og så køre sådan en her lovlig i. Det er gået igennem i nogen synshader, ved jeg, men ellers så er det altså original lygten, hvor det her det ligesom er godkendt til at blive sat ind i. Så nu går vi igennem de her skridt, skridt for skridt. Det første skridt, jamen det er simpelthen, at vi skal sikre os, at bilen den er altså kompatibel sammen med de her Ultinon Pro 6000. Det kan du slå op via det link, der ligger hernede, og så er det altså nede i beskrivelsen. Det er egentlig ikke selve bilen, det er egentlig lygten, den skal passe sammen med at sørge for, at vi egentlig får det rigtige lyskast, det rigtige beampassen og ikke blænder for meget af muligt andet. Jeg ved, at det her det er en stylet Swift NZ 2015, ergo så er den her altså understøttet med de her Ultinon Pro 6000. Derfor kan vi altså lovligt montere dem her. Du finder altså også Golf, og du finder noget Renault og alt muligt andet. Så der er altså mange muligheder for at sætte det her i lovligt ved at mærke. Hvis du rammer der, hvor den ikke er lovlig, så kan det være, at det er bare et spørgsmål om et halvt år, så kommer de altså på listen, der sådan opdateres løbende. Og nu hvor du alligevel er i gang med at høre på bare lidt af alt mit snak, ikke? Så lad os prøve at sammenligne den oprindelige Ultinon Pro 6000 med den her Boost Gen 2. Vi er altså gået meget mere ned i størrelsen. Det vil altså sige, det er altså blevet meget mere kompakt det her, end hvad det var førhen. Det vi også skal lægge mærke til her, jamen, det er, at nu fylder den altså ikke mere end halogen pære, så det er altså noget, du selv nemt kan montere, hvis du er vant til noget halogen, der springer, og så skal udskifte pæren. Ikke? Det, der også er vigtigt at bemærke her, det opdager du kun, hvis du har begge af dem. Den er altså blevet mere støjsvag, og du hører det altså kun, når motoren, når du egentlig benytter start-stop, ikke? Eller motoren ikke er i gang, så du tænder dit lys. Men den er altså blevet mere støjsvag. Så skridt 2, jamen, det er altså bare, at vi skal have afmonteret det gamle, og så isat de her nye Ultinon Pro 6000 Gen 1, Gen 2, eller hvad du nu end har købt, ikke? Det gør jeg altså nu her. Der er ikke så meget plads til at vise, hvordan det egentlig foregår, men de fleste gange, så er det bare sådan, du lige skal have trykket ned, i hvert fald på H4, og så sætter du den her i, og så kører rundt om og presser ned. Havde vi haft en af de gamle, jeg finder lige en her, så er der altså, at du kan skrue på den her, og sådan der. Først montere den her, og så sætte den i, og skrue den igen. Det er ikke nødvendigt altid på en H4, men det gør altså installationen nemmere. Bare lige sørg for, at du ikke lige taber den her i motorrummet. Det har jeg prøvet en gang. Det er altså ret øv. Og nu kan du lige få lov til at se mig fra min allerbedste vinkel. Det er altså der, hvor man ikke kan se mit ansigt. Men altså er det altså bare at få den sat i herovre. Så den er altså monteret. Så kan vi gå videre i den anden side, og der har jeg lidt mindre plads. Men det burde nemt kunne lade sig gøre her. Sikker på, at vi får den sat korrekt i. Den har vi der. Og det var altså det, ikke? Og så er det nu her, at vi skal have de her på, der ligesom sikrer, at der ikke kommer for meget støv og alt muligt andet ind i vores lygter. Så det er altså det, jeg gør nu her, det behøver du selvfølgelig ikke lige se på kameraet ved. Så tjekker vi jo selvfølgelig, at den er fjernlys, det virker korrekt. Fordi så, hvis ikke det gør det, så skal vi jo have fundet frem til, om det er kablet, der ikke er sat ordentligt i, eller hvad der ellers er galt. Så kan vi gå direkte videre nu til skridt 3. Det er der, hvad jeg synes, du skal finde en mur og foretage din lygtejustering. Kan du ikke det, jamen, så kør til din lokale mækker, så du ikke blænder mere end højst nødvendigt, og så er du sikker på, at du får det mest korrekte lyskast ud af de her Ultinon Pro 6000 Boost, Gen 1 eller Gen 2, eller den oprindelige, jeg også kørt med, som sikkert er billig, hvis du kan støve den op et eller andet sted. Skridt 4, jamen det er, at vi skal have genereret vores ABG-dokumentation. Det er egentlig bare det dokument, der ligesom siger, at det her det er lovligt at køre med. Det gør vi altså ved at scanne QR-koden med vores telefon her. Og på toppen kommer vi ind på en hjemmeside, hvor vi lige skal bekræfte det her, det er produktet, og typisk lige scanne kassen, ikke? Så har vi altså genereret det her dokument, og det er det, de anbefaler, du altid kører med permanent ind i bilen. Men du kan altså også vælge bare at tage det med til syn, og andre gange så er det altså nok bare at komme med kassen. Din synshed, de plejer at have de her numre til, ikke? På forhånd. Det, jeg står med i hånden her, jamen, det er altså den udprintede dokumentation for, at den installation, vi lige har lavet, den er lovlig. Du har to muligheder nu her, derfor er vi altså over i skridt 5 nu. Du kan enten vente med syn til det, ligesom er dit periodiske syn, du har lige været skal ind til, eller du kan køre ind til syn med det samme. Bare bemærk, det er jo ikke kun pærene, de tjekker. De gennemgår hele bilen, så har du noget andet, der halter lidt med noget støddæmper, noget bremser, der er ved at være slidt ned. Så vent da, fordi du får altså ikke noget ud af at køre til syn med det samme. Du kan altså sagtens køre rundt og så bare vente til, du alligevel skal til syn. Så det vil jeg jo personligt selv gøre, men har du det bedre med at få det skrevet ind med det samme, og ved bilen er i orden, så er det altså ikke mere end noget konstruktiv ændring til en 400-700 kroner, og så står det altså i papirerne, at du må køre med LED's.
Og så har du altså simpelthen formået at lave en lovlig installation, hvor vi altså retrofitter LED's i en lygte, der var tiltænkt halogen pære. Og velkommen på holdet, Philips-holdet faktisk. Det er altså dem, jeg synes, der gør det bedst, når vi snakker retrofit LED's og får lyset kastet bedst muligt. Det her, det er altså genialt, og det øger altså også sikkerheden, at du bedre kan se, hvad der sker på vejen, både når du bruger nærlys og fjernlys. Og det gør også, at du forhåbentlig ikke kører ind i mig, så allerede der, så det her et kæmpe plus. Så fedt at se dig, og velkommen til.